Hej. Jeg vil gerne sige tusind tak til alle jer, der har medvirket i min mailundersøgelse. Jeg har fået hundredvis af svar, og det har været rigtig, rigtig fedt. Det jeg har oplevet i min mailundersøgelse, det er, at noget af det, der bremser os allermest, uanset hvad niveau vi er på, når vi maler, det er vores indre kritiker. Og du tænker måske nu, hvad fanden laver du, Christina, med det der tape? Men det er fordi, jeg vil gerne vise dig, hvad din indre kritiker gør ved dig i maleprocessen. Måske har du kun som jeg lige her, sådan lidt råderum tilbage med armene. Fordi din indre kritiker vil hele tiden fortælle dig, at alt det, du sidder og laver, er forkert, og det vil ikke give godt nok, osv. Vil lige prøve at se, hvor nemt det er for mig at male med, med det her tape på. Det er ret begrænset, hvordan jeg kan bevæge armene i hvert fald. Og det er jo det, der sker, når vi sidder og siger til os selv, åh, bliver det nu til noget? Jeg kan heller aldrig få farverne og formerne til at passe. Og hvad nu, hvis der ikke er nogen, der vil købe det, jeg laver? Og hvad nu, hvis min familie synes, det er fjollet, det jeg sidder og laver? Skulle jeg ikke bare droppe alle mine kasserede lader og smide det væk? Det er det, der sker, når den indre kritiker er på overarbejde. Og nogle af jer er endda tapet mere ind end det her. Prøv lige at forestille, hvordan det ville være at male, hvis de her arme også var tapet ind. Det er det der med, at det er bare fuldstændig umuligt at male, når du skal fremkomme med mesterværket. Det er ekstremt svært at være kreativ, når man er fastlåst. Det er som at sidde i en stram affaldssæk og være kreativ samtidig med. Eller være spærret inde i det her knap så behagelige faktisk malertape. Og du skal selvfølgelig arbejde med at slette af med den her indre kritiker, som på alle måder bare er ubehagelig og ikke gør noget godt for din kreative proces. Og det kan være, at du tænker, den er fin med dig, Christina, din spredebasse. Men for mig er det et stort problem. Og til dig vil jeg sige, ja, det ved jeg godt. For jeg har haft en indre kritiker på besøg i alle andre områder af mit liv. Det er det, der har gjort, at jeg har gået i seng mange gange med en dårlig smag i munden og bankende hjerte. Fordi jeg aldrig var tilfreds med min indsats på mit arbejde. Jeg var altid utilfreds. Altid. Det kunne altid gøres bedre. Det kunne altid lige optimeres lidt mere. Og det var jeg også i vejen. Jeg glemte i hele min arbejdskarriere, glemte jeg at lande mig tilbage og se på de resultater, jeg rent faktisk skabte. Jeg så det ikke. For jeg så kun de der skide 5-10%, der jo altid mangler, der altid kan gøres bedre. Men i stedet for at se det som noget positivt, at jeg jo havde indsigten til at kunne gøre det endnu bedre næste gang, og at det var 95% flot, så jeg kun alt det negative. Og det er et dårligt sted at være, det giver dårlig energi, det er ikke det, der får dig til at blomstre op. Mit held har været, at jeg, da jeg valgte at male, var på udkig efter noget, der kunne give mig energi. Så jeg slap for min præstationsangst. Jeg slap for min indre kritiker. For det var ikke et sted, hvor jeg skulle måles og vejes. Og jeg vil rigtig gerne vise dig, hvordan du kan slippe af med din indre kritiker. Og det kommer jeg til at lave et særligt program for. Men jeg vil lige give dig et lille inspirationstip i dag. Og det er, at du har det her billede i hovedet af, at den indre kritiker fungerer lidt ligesom malertape, hvor du bliver låst. Og så spørg dig selv, hvad Peter Pedal vil gøre. Peter Pedal, han er den her lille nysgerrige abekat. Og han er helt fantastisk. Han kommer altid galt af sted. Og han prøver altid grænser af. Og der er en særlig scene i en af de film med ham, hvor han kommer op til en operasanger. Og hun ligger med sådan nogle agurker på øjnene ude i boblebadet og siger, lululu, synger jeg derude i badet. Og ser jo selvfølgelig ingenting, fordi hun har de der agurker på. Hun er sådan en rigtig stram tante, ikke? Hun har garanteret en stor indre kritiker på besøg. Og så er Peter, han kommer ind i stuen, og der er maling over det hele, og han bliver sådan helt... Lalalala, ikke? Og så går han sådan her. Så begynder han sådan her. Putter han maling på fingrene. Og så går han ud til hende. Hun er ude i det der boblebad. Og så putter han fingrene ned i det der boblebad, og malingen flyder. Så det jeg vil sige til dig, og det jeg vil give dig som en inspirationstip i dag, det er, prøv at finde dit indre legebarn frem.
Og hvis du har svært ved det, så tænk på, hvad vil Peter Pedal gøre? Og han vil lave sådan noget som det her. Og så vil han lave aftryk. Og ja, det kan godt være, at han ikke bliver optaget på Statens Museum for Kunst. Men hvis du altid har været fanget i, at det du laver, det bare er stift og stramt og kedeligt og aldrig noget nyt og du er svært ved at løsne op, kan jeg love dig for, at hvis du gør det her, så kommer du til at løsne mere op. Og ja, det kriser på dine fingre, men altså, live a little. Og så vil jeg love dig, at du gradvist finder dit indre legebarn frem, og det er en del af at slippe af med din indre kritiker. Det vil jeg fortælle meget mere om i det program, jeg sætter op, hvor man lærer at slippe sin indre kritiker. Men slip Peter Pedal løs, og have en fantastisk dag.